Hold kæft, hvor er jeg lige frustreret. Jeg er sådan helt mullestreret. Hold kæft, hvor er jeg frustreret. Jeg er helt mullestreret. Jeg er helt sådan helt mullekræt. Sådan helt mullekræt. Sådan helt mullestreret. Sådan helt bare helt. Sådan helt ledet. Helt i knæ. Mullereret. Mulle i. Mulle du. Mulle der. Der hold kæft. Hvor er jeg bare lige. Sådan lige nu. Lige nu. Helt lige nu. Bare sådan lige på stræt. Så helt mullestreret. Så for sat. Helt mullestreret, helt mustuneret, helt gulbedæret, helt fuligineret, helt bolivieret, helt musivitutusi, dulle musidæret.